Det er faktisk et andet problem, du har. Hvad er det? Hvad? Hvad er det? Hvad er det der? Du? Det er bare... Nej, så fint de blev. Det skal være helt clean. Ja, de er sgu da også de fede dyr. Så de for... Det går Mini. Er den grønnere end den, du har siddende i næsen? Lige om et øjeblik. 3-1. 2-1. Skal vi have en tur med børst eller noget? Nej. Okay, jeg vidste ikke helt, om det var 2-1. Ind med materne, Jimmy. Husk det. I sidder ikke og filmer det. Nej. Hvis der er noget på YouTube eller på Facebook. Held og lykke med at få fat i det igen. Hvilken er det på en hjemmeside? Facebook hjemme. Så hedder det pleje og målmandsfødder. Ligesom handsker. Det er fint nok. Du tager din dom fint. Jimmy, du mangler lidt mellem tørne. Hold kæft, det er lakrids. Så, der var der ikke noget på hælen. Skal de ikke tørres eller noget? Nej, det skal drengene gøre. Linjedommerne, de to. Jeg skulle kun vaske. Du skulle ordne. Det var vedmålet, men de er rene. Prøv at se, hvor grøn den blev. Ej, jeg synes, der er lidt nede på hælene stadig. Charles, skal vi tage hele banen? Ja, det må det være fint. Du mangler også den anden så. Nej, den er. Den anden hæl. Den starter jeg med. Prøv at høre. En god taber gør det bare uden noget pis. Det har jeg gjort længe, men så, man kan ikke sidde og klage. Du sveder endda også nu. Nej, det er sgu da vand, din psykopat for dig. Og det er sokkevand. Farfar, du kører den der sammen med. Du har... Farfar, du kører den der. Vi taler pænt. Tag rammen. Vi taler pænt. Gå, fordi jeg ikke varmer op. Farfar, du kører den der med. Smadrer dig. Farfar, Jamen, mig og Christian skal lige på færd. Hvad? farfar, du kører den her med. Bare send den til mig.